Hey. Hvad laver du? Jeg er bare lavet at køre lidt traktor. Jamen, vi har video der på. Ja, det er bare grineren. Yes, velkommen til dag 2 her i Musicaloon her på SE. Vi er klar igen med nogle flere interviews. Og så skal vi også sidde lidt i studiet. Og lige snakke lidt om nogle ting. Og lige, ja, bare lige komme ind på ugen. Så det skal nok blive godt. Se med. Ja, og først og fremmest så hedder vores musical jo Globalia, hvor der blandt andet er en skuespiller ved navn Ella, som der bliver taget til fange, og hvor der så er nogle immur kristne fællesskaber, der prøver at redde fremtidens kristendom. Men kom og se den på fredag eller lørdag. Det bliver en fest. Ja, vi står så her med Okker. Hej Okker. Goddag. Hvad laver du? Jamen, jeg spiller bordtennis lige nu. Altså, hvis jeg husker rigtigt, så stod du også rimelig meget det der sted der sidste år. Også helt præcis på samme tid, er det rigtigt? Ja, det er fuldstændig korrekt. Hvad spiller du bordtennis hele tiden? Jamen, det er sådan lidt mit sted, det her. Ja, okay. Hvad laver du andet end at spille bordtennis? Jamen, jeg er på scener og kulisser, hvor vi bare gør klar til de forskellige scener og ja, hygger lidt rundt. Nice. Hvem bor på taget? Karlsson på taget, selvfølgelig. Vi står her med DJ Young. Yes. Hvad hedder det? Hvad laver du her i Musicaloon? Jamen, jeg sætter lyd og lys op og ja, styrer lyd. Nu er vi her på anden dagen. Hvordan når I det? Er I optimistiske, eller er det sådan, er I presset? Ej, vi er godt stykke foran, så vi skal nok nå det. Det tror jeg. Hvad mangler I? Vi mangler at sætte noget lys op og hæve det, og sætte ledninger til og kabler og sådan noget. Junge, jeg har hørt en lille fuld synge om, at det går så godt med damerne. Er det rigtigt? Ej, måske. Du er ikke ved at være i gang, eller? Nej. Super. Tak for det. Yes, vi står her med Friis, som er lærer her på SE. Hej Friis. Hej. Friis, hvordan synes du, det er at komme tilbage til Musicaloon? Ja, jeg synes, det er helt vildt fedt, og det er også en lille smule sådan hektisk og kaotisk, men det er jo også sjovt. Ja, er I godt med? Det tror jeg nok. Altså, vi har jo besøg af en, der hedder Daniel, som hjælper os med at lave film. Og han synes måske nok, han er her i dag og i morgen, og han synes måske nok, at han har lidt travlt med at nå det. Nå, for den da. Goddag, Sara. Goddag. Hvad sidder jeg laver? Altså, vi sidder og kigger manuskriptet igennem og sådan, finder ud af, hvilke rekvisitter vi skal bruge. Har I fundet ud af noget? Finder I de rekvisitter, I skal bruge? Ja. Og det, I når det til på fredag? Ja, det tror jeg. Det lyder mig godt. Tak for det. Yes, vi står nede i Krea her, og Laura har en skoreplik. Ja, er der en lufthavn i nærheden, fordi mit hjerte er lige lidt. Ja. Jamen, Krej, tænk på, om du lige havde en joke, du lige ville føre af. Hvad sagde den ene lygtepæl til den anden? Det ved jeg ikke. Skal vi gå ud sammen? Ja. Yes, altså som I kan se, så ser det ud som om, at de har det smadret hygge nede i Krea. Vi ses, piger. Torben, hvordan er det at være tilbage her i Musicaloon på SE? Det er toppen. Ja, jeg er simpelthen så glad for at være. Mathilde, nu er det din første gang som skuespiller her på SE i Musicaloon. Hvordan er det? Det er fedt. Er du presset? Lidt. Lidt, en smule. Okay. Torben, nu er jeg Du glemte at spørge, om jeg var presset. Det tror jeg ikke, du er. Nej. Nu kom jeg lige i tanke om, du sagde i går til os, at du var skolens sjoveste mand. Så må du også have et eller andet syge grineren at sige. Okay, når man spiller en presbold på den der måde, kan man ikke. Jeg kan ikke svare på. Så du er ikke sjov? Nej, ikke på den her måde. Ikke på kommando, det der. Har du noget sjovt at sige så? Nej. Som I kan høre, så står vi her med to sygt kedelige mennesker. Så vi takker af fra nu. Yes, vi går så hen til Birte nu, som har fødselsdag i dag. Så vi vil lige ønske hende tillykke. Hej Birte. Hej. Tillykke med fødselsdagen. I dagens anledning, der har vi en gave til dig. Nej, ja, så hvis du lige kommer frem med hænderne. Ja. Nej, må jeg sprittes?
Tusind tak. Hvad bliver det, jeg tænkte på, hvordan går det med skuespillerne? Det går rigtig, rigtig godt. Kan de finde ud af det? Vi har fået vores mandsjuvenist på plads i dag. Det gør, at vi får lidt mere... Ja, du kigger op og tænker, hvem af dem er det? For det er jo ikke nogen af dem, der er oplagt til at være mandsjuvenister deroppe. Men vi har en god rolle til at... Ja. Det lyder godt. Er I presset på tid? Overhovedet ikke. Så det går simpelthen bare suveræn? Det gør det i hvert fald. Vi bliver først presset torsdag eftermiddag måske. Ja, okay. Ej, men det skal nok gå. I skal glæde jer ud til at komme og se musicalen. 5, 4, 3, 2, 1. Nu! Helt ned, helt ned, helt ned! Fuck! Ja, man! Fuck, var det koldt! Var det koldt? Ja, mega. Var det koldt? Ja. Ja, okay.